Det første vi skal gøre, er at gå ind på den officielle hjemmeside. Når vi er derinde, skal vi oprette en ny konto, da denne metode normalt kræver en nyoprettet konto for at få adgang til velkomstkampagner. Du skal registrere dig ved at vælge dit land og udfylde de nødvendige oplysninger. Når kontoen er oprettet, er næste skridt at lave din første kombinationsindsats, da dette i mange tilfælde er et krav for at aktivere bestemte kampagner eller velkomstbonusser på platformen. Det er vigtigt at være opmærksom på, at denne type kampagnebonusser normalt har særlige vilkår og betingelser. I mange tilfælde kan bonussaldoen ikke hæves direkte, men skal bruges i selve appen i henhold til kampagnens regler. Når du har oprettet kontoen og lavet din kombinationsindsats, kan der dukke en velkomstkampagne eller gratis kombinationsindsats op, når du går videre til bekræftelse eller betaling. Her skal du blot aktivere den velkomstbonus, som platformen tilbyder, og bruge den i overensstemmelse med de angivne betingelser. På den måde kan du få mest muligt ud af den kampagne, der er tilgængelig på din konto. Inden du bruger en bonus, bør du altid læse vilkår og betingelser, så du er sikker på, hvordan kampagnen fungerer i dit land og undgår misforståelser. Hvis denne guide hjalp dig, så glem ikke at abonnere og give et like for flere trin-for-trin tutorials.